Jeg samler meget på de her gamle ting. Ja, her er så en forfustjakker. NCP, det er sådan noget equalizer og sådan noget. Det, der er så fantastisk ved det gamle, det er, hvis du bare sætter noget ind i og tager det ud, så er der sket noget. Ja. Og du har egentlig ikke gjort noget særligt. Men det kommer bare. Du har rådes, er det ikke? Nej, det er virkelig. Ja, det er sgu også fint. Ja, det er det. Og du har et stort mixer her. Ja. Ved du, for 4 år siden, der sad jeg her og arbejdede. Lige pludselig, så var det som om, der var nogen, der skød en kanon. Lige der, hvor du står, og jeg sidder her. Det var lynet. Det slog ned. Her? Ja. Nej. Jo. Og bum. Så var alt sort. Det er klart, der var ingen strøm. Nej. Det gik i et træ heromme bagved. Så gik det i rørene over i cementen. Så gik det i betonen hele vejen herover. Og HFI-relæet, der ser ja. Bunden, det lå derover. Nej. Jo. Nej. Og så gik det videre op og tog naboens gasfyr og lagde hele gaden ned med stofe. Det var lyn, jo. Nå, ja, nu ved jeg ikke engang, hvor den er. Jeg havde gemt sådan et panel, som det var helt svedt af. Nej, den så i stykker. Brændte den af? Alt til brændt af. Ej, ja. Alt brændt af. Altså alt elektronik. De gamle ting, instrumenter og sådan noget, der, de klarer det faktisk. Det meste er det. Men alle computerdele væk. Men ja, en eller anden mærkelig årsag. Så var alle data på harddiskene stadigvæk. De var ikke væk. Men de dyre kort og maskiner er jo kaput. Men så er det jo, at det er godt, man har en forsikring. det er rigtigt. Og jeg var så heldig, at den taksator, som kom og skulle gøre skaden op, han kunne godt lide musikere. Og han kunne godt lide musikmiljøet. Han havde lidt kendskab til Kim Larsen og så jeg havde, han var på mit hold. Ja. Så jeg fik 600.000. Det var ikke så lovligt. Nej, men så kunne du. Så havde jeg også nok at arbejde ja. Med i 1,5-2 år. Jeg var ja. Virkelig sat tilbage. Ja, selvfølgelig. Ja. Men samtidig så blev jeg også opdateret. Ja. Og hvad lavede du med to skærme? Og så ja. Lyden kommer fra studiet igennem. Ja, nu skal du bare se. Faktisk så kan jeg da lige give en demonstration. Fordi jeg har lige gjort noget færdigt her, så det burde jo være nemt at finde igen. Det er Pro Tools, som det er. Det er så en surround mix session, jeg sidder yeah. med her, hvor jeg har baghøjtalerne deroppe. Jeg har forhøjtalerne derude, og de der NS10'er, der hænger deroppe, dem har jeg koblet i mono, så de gør det ud til centeren. Yeah. Og derover har jeg så dem. Men hvis du undrer dig over, hvorfor der er en ledning i min stol, så er det fordi, der har jeg også en sop. Nå for fanden. Den laver vibration. Så du ser her og kan mærke, når der foregår noget. Det er en god ting. Yeah. Så bliver du ikke snydt, at der lige pludselig kommer noget kraftigt, noget, der ikke skal være der. Jeg kan mærke det i røven. Hvis jeg ikke kan høre det. Så her har vi det er surround, det er fronten, der ligger der, left og right, og baghøjtalerne, left og right, center ligger der, og soppen ligger der.
Ja. Han er dygtig, ham der spiller guitar. Det er han. Men Tommy, ja. Du skal have virkelig mange tak, ja, ja. Fordi du gav mig den tid for at fortælle skoleeleverne, ja, ja. Om studiet, fordi i Bulgarien de ikke så meget information, og, ja. Og ligesom de er ikke men så rigtig studiet. Det er jo noget, der kan give en værdi i tilværelsen. Det er noget, som kan give føde til ens drømme, ja. Om og ambitioner. Det og det er noget, som kan, ja. Få en at stå op om morgenen. Hvis man ikke synes, at livet er godt, så er det i hvert fald en chance for, at man kan ændre på det. Så det er alt muligt værd at investere i. Det er det. Mange tak. Godt.